er vi på morgentur, og i dag har jeg taget Ibi med. Og en af de andre dage, så tager jeg så nogle af de andre med. Det er jo forskellige energier, de har. Jeg tror, du kommer tættere på, Martina. For jeg tænker, man måske ikke hører, hvad jeg siger. I dag kan man jo se, at hun er sådan lidt mere... Jeg tror, hun skal ud og lave en prut, og det er jo rigtig godt. Det skal hun. Det var godt. Ibi? Og Ibi, hun er lige heroppe lige nu. Det var godt, Ibi. Hun var også oppe og prutte. Det her, det er jo rigtig godt, fordi at Ibi, hun ignorerer hele tiden, at hun gider ikke det der bide halløj der. Og det er jo rigtig godt for Luna at lære det, at det kan ikke betale sig faktisk at tygge i det. Det er også bare for at vise et billede af, når vi går alene, og når der er en hund med, hvor stor forskel der er. Selvfølgelig er hun mere vild og glad, når der er en hund med, end når jeg går alene. Hun stopper helt automatisk, fordi det kan simpelthen ikke betale sig. Hun er simpelthen ikke til at tænde. Så når man skal gøre det her, så skal man selvfølgelig vælge nogle hunde, som er ligesom Ibi, at hun er en ældre dame, og hun har selv haft valpe, og hun ved, hvad det her handler om. Det kan jo godt være, at man kommer til at tage en hund, hvor den er oppe i energier, og hvis den er oppe i energi, så vil Luna jo også komme meget mere op i energi, så det er meget vigtigt, at vi finder nogen, hvor at de er nede i energier. Og det, der er vigtigt, når man også sådan går sådan en tur, jeg tror, du skal længere heroppe, Martina, det er, at vi er i bevægelse. Står vi stille, så bliver tingene meget værre. Så det er rigtig godt at være i bevægelse. Og står vi stille, så kunne man kaste nogle godbidder, for eksempel. Det kunne være rigtig godt. Og her er det jo godt, hvis nu Ibi gik derind, så er det godt, at jeg har den her langline på, fordi hun vil jo sandsynligvis løbe med Ibi. Men så kan jeg så stoppe hende det, ikke? Det er godt, Ibi. Og det der vil hun jo gøre igen og igen og igen og igen. Men vi har jo alt den tid, der skal bruges på det her. Og så viser hun vejen, at vi skal lugte til ting og sager. Vi skal jo egentlig lære Luna at tulle og bare gå og dufte og kigge. Og det er, selvfølgelig må de også gerne lege, men det skal bare være en god leg. Og lærer hun at bide nu hele tiden, så tager hun det med ind i sit voksenliv. Nu er hun jo 12 uger nu, snart 13 uger faktisk. Men for de er 4 uger til 16 uger, så tager de med ind i deres voksenliv. Så hvis jeg ikke korrigerer og stopper det, jamen så vil der ske de her, så vil hun blive ved med at bide. Så vil hun ikke stoppe med det. Og springer hun op af os, så vil vi gå bare videre. Og hvis hun ikke kan tænde Ibi, så prøver hun selvfølgelig at tænde os. Det er klart. Jeg tror, Sørens Fætte er hernede. Jo. Det har Ibi hørt. Ja, det er lidt sjovt. Det er altid rart at være hernede tidligt om morgenen, fordi at vi ser og oplever så mange ting hernede. Men det var sådan lige lidt om, hvordan det ser ud, når jeg har en hund med. Og jeg tænker, at i morgen vil jeg prøve at tage Jack Russell med, og det er jo noget helt andet.
De har jo helt deres egen, de er bare ud efter mus og alle mulige ting. De er ikke ligesom ikke. Det er nogle andre energier, som selvfølgelig hun måske vil tænde op på. Men der vil hun egentlig ikke rigtig kunne følge med. Men det kan I prøve at se i morgen, når jeg filmer det. Så vi lige går herop på engen en tur og lige stå, og så skal vi tilbage igen. Så kan I have en god dag derude. Hej.